Hell yeah. Hey. Hell yeah. Så vi priser jer at jobbe her, der er jobbe over dig i barnet. Kom her, hvis der går. Så vil jeg sjuve. Lad sjuve her lidt her. Der er her, okay. Hvad er det? Så vi priser jer. Hej! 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 طلقوها الحين. هاي حسين عاونوا دخلوه. Allez, voilà, très bien. Vas-y, voilà, c'est ça.